Hej igen. Hej igen. Vi har, jeg håber I har glædet jer lige så meget som vi har til at se hvad der skal ske nu. Jeg har glædet mig så meget til det her. Uha. Det var ikke en T-Rex over i hvert fald. Splunk Questy. Vi kender os. Det var hende der var i ved hospitalet. Nå, ja. Ja, nursing wing, hvad han var i starten af spillet. Ja. Oh, snap, han har venner med. Har vi ikke noget scan? Nej. Vi kan godt bruge vores gear. Måske. Draw failed. Det vil jeg ikke stå model til. Det skal vi jo. Nå, det bliver jeg nødt til. Nå. Ja, men de hernede, har de noget? Ah. De tager noget thunder. Okay, magic. Scan. Granaldo og Raldo. Det er Ronaldo. Ja, det er det samme. Der er ikke så meget HP. Ej, det er stadig over. Flying monster. Weak against wind, det har vi ikke noget af. Oh, ja. Godt spørgsmål. Tine pingvin, jeg mener Tine Bine. Inspireret af Tine. Jeg er så nødt til at få fat i det der. Hvorfor kan jeg ikke det? I must have it. Hvad vi også lige skulle scanne Raldoerne. Det er bare en eller anden idé om hvordan der er op og ned. Så er der Tine Bine med det meget sjove hår. Sjovt hår og creepy. Yep. Nå. Hun skadede en lille smule. Og gjorde ikke ellers noget. Nej. Og de er ikke så meget på. Ej, de er næsten døde allerede. Way. Så nice, man kan sidde og styre rundt. Ja. Okay. Okay. No. Wow. Okay. No mind. Så er det ikke så meget. Og det vil vi lige skal nakke de der, før vi kan få lov at... Nå, hvor draw det der? Ja. Den bruger bare de der, det er Ronaldo jo, han bruger dem som bolde. Ja. Sparker på dem. Nå. Nu er slut på det pis. Ikke mere bullshit. Kommer The Flash. Flash. Ah. Det er lidt underligt spil, det der. Ja, han er sådan lidt mærkelig. Det kunne godt være en Pokémon. Det kunne det meget stille have været. Det er det inspireret af Pokémon, det er udgivet efter Pokémon. Så. Det er det. Men det er efter første generation, og der var ikke... Det er rigtigt. Der var ikke nogen, Nu kan vi draw. Shell. Okay, og det var bare ikke det, jeg håbede på. Men Shell, det er noget, du kan putte på for at beskytte dig selv mod magic attacks. Nå. Ligesom Protect, det er mod physical attacks. Så du kan have begge to på én gang. Nej, jeg kan lige sidde timing. Please. Jeg skal trykke sådan lige efter han sådan har... Lige efter en animation har slået og... Ja. Det er sådan... Der. Du er blevet rimelig god til at ramme. Du har lige mistet en enkelt gang i den her. Ja, jeg er ved at få timingen tilbage. Og, ja, det er også fordi det er en mærkelig knap. Det er knappens skyld. Obviously. Det var controlleren. Ja. Det er spil. Det er ikke mig.
Desu-chan! Sådan der, bot shot. Yay! Botshot! Der hvor man godt kan se, at det er det. Wow! Det var 500 eller andet. Get Nå, den er wrecked! død. Ja. Det er sygt nok. Wizard stadig. It is not safe here. Please, let's go. Alright. Det går lidt langsommere. Det tror jeg godt, de kan. Hvis du spørger pænt, så... Jamen, Ja, det er jo gæt godt. det bliver spændende. Altså, jeg har det sådan lidt... Jeg synes, det er lidt skuffende, hvis vi ikke møder en T-Rex over. Ja. Så, Det er bare med T-Rex over. jeg vil sige, at farmen får sikkert til. Eller grindet for... Der var 2 AP der. Ja. Det der var der bare en counter med sammen. T-Rex! T-Rex over. Oh my god. Når man mindst venter på det. T-Rex! Splunk! Be careful! Times it's better than right. Når jeg endelig mødte den. Please. You're gonna die. Ja. Vi fik ikke slibet det til det. Svær klar. Altså, han er meget god. Det kan vi da lige finde ud af om lidt. Få den til at sove for. Bare en lille lur. Den har ikke specielt meget magic. What? Okay, ja. Den har rimelig meget health. What the fuck? Men jeg tror vi skal bruge Desu-chan faktisk. Weak against ice. Det synes jeg er Ja, har du kun kigget på hendes bot eller hvad i alle de gange vi har brugt hende? Ja. Hvor fanden skulle jeg vide det fra? Det kan jo... Så kan det da være, hvis vi bruger noget blizzard og... Desu-chan. Ja, jeg tænker vi er ved at få kørt noget blizzard op her. Noget double. Diamond dust. Rimelig meget ice. Ja, det er sådan. Det er meget skader. Om det er overhovedet viable at vi... Wow! 1455. Okay, det er viable. Hvis der er kun 10% af den token. Og jo, men hvis vi bruger den en del gange, så Og man også bruge det værd. så vi er godt nok ved at gå over tid, men altså Ja. det er special edition. Det kan være, vi forwarder lidt i vores grinding session der. Ja, jeg gør det, fordi det Så er det faktisk godt. ja. Jeg skal nok snart lige overveje hele lidt, fordi hvis han laver et andet sindssygt angreb, så Ja, der er en familie angreb, så gør vi der 100 der. ja. Der er jo heldigvis protect på, så vi halverer det. Nå ja. Damn. Ja, han er jo dobbelt på, så kan vi lige tage en double cure. Du skal bare gå Desu-chan amok, altså. Bare gå det, synes jeg.
Jeg ved faktisk ikke, hvor længe de der Protect holder. De holder stadig. Åh, okay. Så ved vi det. Fint nok. Kom nu. Jeg ser, at du ser det der kraftigt. Ja. But it's worth it, fordi den skader sig sindssygt meget. Du kunne have gjort det sådan, så den første gang man bruger det i en battle, Ja. så viser den det, og de andre gange så kører den bare noget. Nej, dengang, der var ikke nogen kamera. Den altså ikke meget på helt tilbage. 2 gange desutan, tror jeg. Ja. Sådan færdig. Jeg skal lige scanne en gang. Fordi at Splunk kan skader mest til den her del af kampen, så... Men han har da ikke fået den til at sove nu, de er ret skuffet over. Og hvad var der en rate på 22% eller sådan noget? Ja, jeg kan ikke helt huske det. Ja. Ellers må vi prøve at kaste sleep på den. Okay, den havde også næsten, den havde 13,5k. Så det er rimelig sygt. Nej. Sleep. Ja, fordi at knapperne er ikke helt sidder, som jeg er vant til. Eller som jeg føler, jeg er vant til i hvert fald. Nå, du missede. Great. Jeg tager lige noget drikke med. Så burde den have 3.500 tilbage. Jeg ved ikke hvorfor jeg har lyst til at gå ned på Team Dune, men ja, simpelthen. Desutan! Ja! Der er masser af fanservice i det her afsnit, må jeg sige. Ja. Så burde den have 2.000. Nu skader vi den cirka 600. Og hvis vi så bruger Desutan igen, så kan Det burde den have. Det burde den have 1400 tilbage. Er den i hvert fald færdig, det er helt vildt. Det er spændende nu. Det opnår til os 5 minutter eller sådan. Nå, hold da. Jeg håber godt nok det er kampen værd. Yes! Sådan der. Den er nede. Death by Desutan. Ja. Get frozen. Det var nice. Det er egentlig okay, XP. Dinobone. Den er god, fordi den skal bruge til et våben senere i spillet. Nå. Ja, jamen det var sådan set det. Vi klarede T-Rex, så... Det gjorde vi. Ja, T-Rex, så ja. Ja. Jamen, så tak for den gang. Tak for det. Hej. Hej.